So har vi formel samling til vores exponential function, okay? Så jeg har delt i den fire gruppe. Første gruppe, I kan godt se, den hælder to punkts formula, hvor I har to punkt. Okay, det kan godt være, det er fra et voksende funktion, eller det er fra en aftegnet funktion. Derfor jeg har vist jer punkt 1, punkt 2, og så punkt 1, punkt 2. Altid pas på, at når I går forbi, I skal gå til en som fra venstre til højre. Så til kan ikke omvendt, ikke også? Så I skal altid gå fra her. Så formula siger, at hvis man har fået to punkt, så man kan finde A, fremskrivningsfaktor, på den måde, og man kan også finde B på den måde. Når jeg siger den eller den, det er nok, hvis I bruger kun en. I behøver ikke at selvfølgelig bruge begge to. Enten punkt 1 eller punkt 2, og den skal give den rigtige svar lige meget, hvilken punkt I bruger. Okay. Så har vi vores formula nummer 2, den hælder fin x fra et funktion. Når jeg siger x, det betyder, at I skal finde eksponent eller til i vores exponential funktion. Så hvis I har fået et ligning som den, og jeg siger fin x, I vil godt være jeres y, I vil godt være jeres b og være jeres a, så bare brug ligesom den. Hvor b er startværdi, a er fremskrivningsfaktor, og x er det præcis, I skal finde selv, og u er et værdi, for eksempel, det kan godt være et penge, et vægt, et menneske, et bakterie, et land, okay? Så ud fra et ligning ligesom den, I skal finde x. Så har vi vores nummer 3, fordoblingstil og halveringstil. Når I har allerede en graf, I kan godt se, at hvor langt til det gik forbi, at jeres u-værdi er blevet fordoblet. Så det betyder, at når jeg var på 2, så mit u-værdi var 3. Men når u-værdi skal passe på, I skal ikke fordoble til, I skal fordoble u-værdi. Så 3 skal blive 6, og så det gik 5 til forbi. Måske det er 5 minutter, 5 år, 5 måneder, lige meget. Det gik 5 forbi at blive fordoblet 3 til 6, så jeres t2 er 5. Men I har også en formula, hvis I skal finde t2, hvis I har ikke en graf, hvis I har punkt eller et eller andet, så I skal finde t2 på den måde. Så den siger, det til, hvor u-værdi bliver fordoblet, kaldes fordoblingstil. Præcis omvendt, halveringstil. Se, når I var på 1, når til er 1, u-værdi er 2, og så den har blivet halveret til 1. Hvornår? Når du har 0,5. Så det gik 4 til forbi, at du har halveret fra 2 til 1, og derfor det halveringstil er 4. Okay, og så formula siger t halv, t halv er lige med log, lige præcis som vi har haft 2, så lige nu det er halv. Okay, og så det er formula. Så har vi vores sidste formula, det siger fin x. Pas på, du har også x her, du har også x her, men forskel er, at det er et selve funktion, som du har kun et funktion, og du skal finde u. Her, når jeg siger fin x, det betyder, at du har to forskellige funktioner. Du sammenligner to forskellige funktioner. Og så her, du skal finde et til, hvor de begge er det præcis sammen, okay? Og den til, vi kan finde på den måde. Og pas på her, det skifter, fordi mange laver fejl i bytter rundt, så pas på, det er b2 dividerer b1, og så ikke a2, a1 dividerer a2. Hvor b1 og a1 er startværdi og fremskrivningsfaktor til første funktion, og b2 og a2 er startværdi og fremskrivningsfaktor til anden funktion. Okay, så det er vores formelsamling. Nu viser jeg, hvordan skal I anvende forskellige opgaver til forskellige sammenformler. Okay? Lad os læse på første opgave. Det siger, på en bankkonto med 3%. Lige så snart I kigger på 3%, det betyder, I behøver ikke at sætte jer ned og bruge to punkts formula. I har information 3%, I har information 4000 kroner. Og når opgives I en fin funktion, så I behøver, så det er ikke snak om to punkt. Det er direkte spørgsmål, okay? Så I siger, når startværdi er 4000, og fordi jeg kan godt se, det er 3%, det er mit R. Men jeg skal passe på, jeg skal skrive A. Så det er 1,03 opløfter i X. Okay? Mit svar. Og så fint. Så opgave nummer 2 siger, hvor lang til. Lige så snart jeg siger, hvor lang til. Det betyder, at spørgsmålet er om X. Og så skal I bruge jeres formula nummer 2. Så skal jeg sige, X er lige med log. Hvornår? Jeg skal nå 8500 kroner. Dividere med startværdi. Og dividere hele med log. Så pas på, her I skal bruge formula nummer 2, den formula, okay? Og nummer 3 er mega nem. Det bare siger, hvor meget står det efter 15 år. Så jeg har givet jer x. X er 15. Så bare sæt 4000 gange 1,03, opløfter i 15, og så I vil finde et
swa eller hvor mal kron I har. Så her fin funktion her u agiert fin x her x agiert fin u. Okay? Opgave nummer 2. Her I kan allerede godt se at jeg snakker om to forskellige ting. Jeg snakker om Bo og jeg snakker om Melinda. Det betyder at jeg snakker om to forskellige funktioner og jeg skal sammenligne med hinanden, okay? Så hvis nu jeg kigger, jeg siger Bo vejer 60 kilo og han stiger på 8%. Det betyder at funktionen er allerede 60 gange 1,08 opløftet i x. Alene med Melinda, hun vejer 55 kilo og stiger med 9,5%. Så 55 gange 1,095 opløftet i x. Okay. Første spørgsmål siger fint, hvor lang til det tager? Okay. Lige nu spørgsmålet er om x. Og mange af jer bliver forvirrende. Skal jeg bruge formula 2 eller formula 4? Pas på, det er formula 4, fordi du har to forskellige funktioner. Du har Bo og du har Melinda. Så du skal bruge formula nummer 4. Og så selvfølgelig, jeg skal godt se. X er lige med log B2 dividerer B1 dividerer log A1 dividerer A2. Og så er vi lige fint. Okay? Og så hvis nu opgivet siger, hvor meget vil de begge to veje, når de har blivet ens? Lad os sige, de har fået svar som x er måske 10 år. Så bare sæt den 10 år enten her eller her. Det er lige meget, hvor du sætter. Du vil få den sammen kilo. Måske de vejer 70 kilo begge to efter 10 år. Så bare sæt 10 enten her eller her. Okay? Godt. Opgave nummer 3. Det siger, I har punkt 9,7 og T2 er lige med 4. Det simpelthen betyder, at du har fået et punkt. Du er 9 her, og du har altså 9,7. Og hvis I kigger på den T2 og siger fin forskrift. Jeg kan ikke finde forskrift kun med et punkt. Jeg mangler en mere punkt, okay? Så det betyder, at hvis du vil gå 4 forbi, hvis du vil gå 4 til forbi, du vil nå på 13. Og jeg vil godt det fordobling, så 7 vil blive 14. Så du vil få et punkt, ville 13, 14. Kan du se, 9 har blivet 13, fordi du gik 4 forbi, og 7 har blivet fordoblet. Okay. Når du har 2 punkt, selvfølgelig, så du kan bruge den 2 punkts formula. Du kan finde A, som det siger 14, dividerer 7, og du kan se 13 minus 9, og du kan finde B, du kan bruge 7, dividerer A, det du vil få A, opløfter I 9. Okay? A selvfølgelig, vi skal, jeg vil ikke være A, men når du finder A, sæt A her og opløfter I 9. Eller du kan også bruge punkt nummer 2, lige meget hvilken punkt du bruger. Okay? Når I kigger opgave nummer 4, I har et punkt 9,8 og 4,22, fin fordoblingstal. Okay. Første ting, lige så snart I kigger på punkt, I skal sætte navn ordentligt. Hvilken punkt er x1, y1 og hvilken punkt er x2, y2. Se, hvilken til kommer først? Kommer til 4 først eller til 9 først? Så selvfølgelig kommer til 4 først. Så det er jeres x1 og det er jeres y1, det er jeres x2 og det er jeres y2. Så pas på. Så husk at skrive ordentligt, som siger 4,22 er x1, y1, og 9,8 er x2, y2. Og plus, hvis nu spørgsmålet siger, find for doubling eller halvering, jeg vil ikke sige, hvad er det, I skal selv finde ud, okay? Hvordan kan I finde ud? Når I var på 4, jeres y-værdi var 22, og når I gik forbi, ville den er blive faldet. Så, det er spørgsmål om halveringstil, så I skal bruge formula log, halv, dividerer log A. Selvfølgelig A, I skal finde fra to punkts formula. Det betyder vores første to punkts formula. Okay? Fint. Nu har vi vores næsten sidste opgave. Spørgsmålet siger, i starten af 2019 en bilspris er så meget, og den er så meget. Se, nu I skal koncentrere, I har ingen procent her. Det er ingen procent. Det betyder, at I skal selv trække information ud fra opgaverne, og jeg kan godt se, det er et to-punkts opgave. For det lige så snart, I har ingen procent. Det betyder, at I skal selv finde et A. Okay? Så når jeg kigger 2019 start, når jeg siger start, så jeg siger start er 0, og den er 100.000. Det er mit punkt nummer 1, x1, y1. Så jeg kigger i 2020, hvor langt til det gik forbi? Det gik 3 år forbi, så det er 3 og 60.000. Så jeg har mit x2 og y2. Så ud fra vores to-punkt-formula, jeg vil godt, hvordan kan jeg finde mit A, og hvordan kan jeg finde mit B? Okay. Og når I har
A or B. So kya iskrive it for script, okay? So this upgives here, wo mal vil den koste, no de er år 2026. So pas på, spørgsmål ikke om til, spørgsmål wo mal. So no de siger 2026, kik fra 2019 til 2026, det gik sju år forbi. So yes, x er sju. So set på funktion x som sju, okay? Sidste opgave, wo lang vil det tage et? Lige så snart det siger, hvor lang til. Så du skal finde x. Og så selvfølgelig du skal finde, brug vores formula her. Okay? X-formula, ja. Fint. Ja, og pas på, når jeg siger prisen, hvor du skal finde selvfølgelig x, men automatisk, yes, y er 12.000, ikke også? Så du skal bruge formula her. 12.000, dividere start ready, dividere med log a. Okay? Så har vi vores, jeg kan godt give et graf og sige fin fordobling eller halvering. Så du skal passe på, du kan vælge selv punkter, det er lige meget hvilken punkt du vælger. Bare vigtigste er, at y-værdi skal blive fordoblet. Så jeg har vælget punkt 2, men du kan vælge 2,5, 5, eller du kan vælge 3, 6, eller du kan vælge 4, og det er lige meget, okay? Hvis nu jeg har vælget den punkt, jeg kan godt se, den er 3,2, og så jeg skal finde, hvis den bliver 4, hvor lang til det gik forbi, at mit 2 har blivet 4. Og jeg kan godt se, at det gik 2 forbi. Så mit t, 2, er lige med 2. Så hver gang jeg vil gå 2 forbi, den ting vil blive fordoblet. Så hvis lige nu jeg er på 2, efter 2 til den har blivet 4. Så hvis nu jeg vil nå 7, efter 5, hvis nu jeg vil gå 7, mit 4 vil blive 8. Hvis nu jeg vil gå på 9, den vil blive 16. Og videre, okay? Og lige omvendt til halveringstil. I skal passe på, når det er halveringstil, jeres y-værdi skal blive halveret. Hvis du har 3, så den er blevet 1,5. Hvor lang til har det taget at blive, for 3 at blive halveret? Den tog 3. Så t halv her er 3. Så det, den har taget 3 til. Når jeg siger til, måske minutter, sekunder og uger, lige meget. Den har taget 3 til for et ø-værdi at blive halveret. Så det var alt vores formelsamling. Jeg håber, når I får opgave, I skal selv vælge, hvilken opgave, hvilken information skal I bruge, ikke også? Men pas på lige så snart I kigger procent. Det er ikke et 2-punktsformula, fordi I har allerede procent. I har allerede start-værdi. Så I ikke behøver at have 2-punktsformula. Okay, så jeg håber, I har forstået det. Got it.